kigge. Så, du skal lige have fat i den sådan opfra. Jeg er lidt derovre. Der! Woo! Yay! Ja, så er det bare. Nej, det er den guldfarvede. Så skal du proppe den der i skærm. Der. Thank you. Så lige om lidt, så skal thank you, vi... Thank you. Så er det Markus' tur. Chunkies. Ej, smager den godt, Holly? Hvad med dig, Marco? Du har valgt en fødselsdagsis, skulle jeg til at sige. En med flag. Lækkert. Smager den godt? Så blev det også det sidste på turen her, så nu er vi alle sammen på vej hjem. Hej, hej. Tak for nu. Har det ikke været hyggeligt? Det har været så hyggeligt. Siger I også lige tak, fordi I så med? Tak, fordi I så med. Åh, hvor er I søde.